Jamen, det er sjovt, du spørger lige om det, fordi det kom så, jeg sad her den anden dag, og der sad jeg skulle tage en beslutning, om jeg skulle være god eller ond. Og der kom jeg frem til, at man kunne lige så godt være ond. For, ja, men det er ikke så længe siden, jeg kan lige så godt sige det er ikke så længe siden, der kom en lille pige gående. Hun gik med en stor is, hun var på vej over gaden. Og jeg tog hendes is og skubbede hende ud for en bil. Der kan man sige, at jeg var ond, men det var også mig, der vandt. Hun mistede først isen og så livet. Og her står jeg både med is og liv. Så jeg tænkte, at det der med at gå og være god, der var ingen fremtid i det. Man kunne lige så godt være ond. Og det var der, det begyndte. Så pludselig, når jeg vågner om morgenen, så får jeg bare den skæg her hver eneste gang. Jeg kan ikke komme af med den igen. Og jeg kender kun en anden, der har sådan nogle tendenser. Og det er julemanden. Det er rigtigt. Han ved ikke lige, at han er julemand, men når han vågner om morgenen, så er han 20 kilo tykkere, og han har fuld skæg, og han ligner julemanden. Det må jo være, fordi jeg er en slags julemand. En ond julemand. Jeg er ham, der kommer og tager dine gaver. Så ved du det.